Velkommen til denne guided meditation, som omhandler mobning. Forestil dig selv stå udenfor på dit yndlingssted i naturen. Det kunne være en fredelig tropisk strand. Det kunne være en dejlig gammel have. Eller måske kunne du forestille dig at læne dig tilbage på en båd, der sejler på en smuk flod. Det betyder virkelig ikke noget, hvor du er, så længe det føles godt for dig. Nik med hovedet, når du tænker på et særligt sted. Himlen er en særlig blå nuance, meget klar, og det er en varm dag, en varm sommerdag. Og på himlen er en blændende sol, der er så lyst, at du bare vil lukke øjnene og føle solens varme på din krop. Så forestil dig dette nu i dit sind. Og overraskende nok finder du ud af, at du kan rette solen over omkring din krop. Når du indser dette, begynder du at rette lyset fra solen over dit ansigt. Og du kan mærke varmen fra lyset fra solen på dit ansigt. Bare slappe af omkring musklerne, omkring øjnene og næsen og munden. Og når du gør dette, finder du, at ansigtsmusklerne begynder at flade ud. Når de slapper af, giver du slip. Og det er en smuk dag. Du flytter lyset fra solen ind i halsområdet. Føler varmen fra lyset fra solen i halsen. Slapper af i alle disse muskler. Giver slip. Og sollyset bevæger sig ind i skuldrene og over skuldrene, hvilket får dem til at føle sig løse og slappe og komfortabel. Du føler dig så afslappet, så behagelig og med fred i verden. Og du leder lyset fra solen ned ad højre arm, fra skuldrene til fingerspidserne. Højre arm begynder at slappe af, og du giver slip og slapper af. Det er en smuk følelse at være her lige nu. Varmen fra lyset fra solen trænger ind i næver og knogler og muskler i den højre arm. Det er sådan en smuk dag. Du flytter solen over til venstre arm og styrer lyset fra solen ned og op af venstre arm. Fra toppen af skuldrene og hele vejen ned til fingerspidserne. Du kan mærke venstre arm slappe af, blive tung, behagelig og afslappet. Flyt nu lyset over og ind i brystområdet og slap af i brystet og alle musklerne. Det er godt. Slap af i maven og ned til hofterne og lårene og over til højre ben. Slap af i højre ben. Lad det føles rigtig behageligt. Lad det slappe af. Flyt nu lyset fra solen ned af højre ben og op og ned fra toppen af hofterne til tæernes spidser.
og højre ben slapper af og giver slip. Flyt lyset ind i venstre ben. Nu og bevæg det op og ned i venstre ben. Fra toppen af hofterne til tæernes spidser. Og venstre ben slapper af. Du slipper al spænding. Hele din krop er nu helt og aldeles afslappet. Fra toppen af dit hoved og hele vejen ned til tåspidserne. Når din krop slapper af, slapper dit sind også af. Og når dit sind slapper af, vil jeg gerne have dig til at bemærke, at solen går ned. Solen går ned og ned. Dybere og dybere. Og himlen står i flammer med en overflod af farver af lyse, lilla og blågule striber. Det er en smuk aften. Dit sind slapper af og giver slip. Nu går solen længere og længere ned over horisonten, indtil der i stedet er en sort fløjshimmel og blinkende deroppe på himlen. Der er en enkelt blinkende stjerne. Hold nu dit sind helt fokuseret på den stjerne. Intet andet betyder noget, undtagen denne smukke, ensomme, funklende stjerne på himlen. Det er en smuk aften, bortset fra starten er det meget mørkt. Du føler dig så sikker, så behagelig, så afslappet og i fred med universet. Forestil dig selv nu, bevæg dig op mod den stjerne på himlen. Bevæg dig op og op og op og op. Din krop er vægtløs, når den løfter sig op til stjernen. Gå højere og højere, op og op. Efterhånden som stjernen vokser sig større og større, indser du, at du kommer helt tæt på stjernen. Det bliver bare større og større, lysere og lysere, indtil alt på en gang er du den stjerne på nattehimlen. Du er den smukke stjerne, der blinker væk. Den sølv ensomme stjerne på nattehimlen. Du bliver stjernen, og stjernen er i dig. Du er en tilbage fra hvor du kom, og det er en smuk stjerne. Så du går dybere og dybere ind i blid afslapning. Bare lad dit sind gå. Lad det vandre, som det vil. Og for en kort stund vil du ikke høre min stemme. Men når jeg taler igen, vil I vide, at jeg har nogle ting af stor betydning at sige til dig. Og jeres underbevidsthed vil lytte, acceptere og handle på de budskaber, den hører.
Mens du fortsætter med at glide ind i denne varme og behagelige følelse, vil jeg tale med dig om en situation, der har generet dig meget for nylig, om det at blive mobbet i skolen. Som enhver voksen kan bekræfte, kan børn til tider være meget grusomme mod hinanden. Især dem, der selv har været ofre for livets uretfærdigheder til tider. Men vi ved, at det ikke er nogen undskyldning for mobning. Ingen fortjener at blive mobbet, og du er ingen undtagelse. Nu kan jeg ikke love, at mobberne vil stoppe deres grusomme adfærd natten over, fordi hypnose kan kun hjælpe os med at ændre os i os selv. Men hvad du vil finde er, at ved hjælp af dit vidunderlige underbevidste sind, vil du være i stand til bedre at kunne klare deres adfærd og føle dig stærkere og mere selvsikker også. Det er vigtigt at erkende, at mange skoler i landet har mobning til en vis grad. Ofte vil dette blive dækket over på en eller anden måde, så det faktisk ikke mærkes som sådan. Men faktum er, at det findes i vores samfund. Mobbere vælger ofte folk, der er lidt anderledes end dem selv. Tidligere plejede det hovedsageligt at være overvægtige børn, eller dem, der bare briller. Nogle gange vælger de nogen, der er højere eller mindre end gennemsnittet, meget klogere end de er, eller på grund af deres hudfarve eller deres tro. Hvis du ser tilbage på det du var meget yngre, måske i børnehave, legestue eller en anden institution, hvor småbørn og små børn går, vil du bemærke, at mobning sjældent eksisterer. Meget små børn vil lege alene. Ældre lærer bare at integrere sig og er glade for at lege med hinanden. Uanset eventuelle forskelle, så du undrer dig måske over, hvor og hvorfor mobningsadfærden starter. Børn påvirkes på alle niveauer, når de vokser op. Forældre og lærere, ældre søskende og slægtninge er ofte den største indflydelse, eller de kan stræbe efter at holde et trit med de mere populære medlemmer af deres jævnaldrende gruppe. Og alle disse mennesker, der påvirker mobberne, er tidligere blevet negativt påvirket på en eller anden måde. Så som du ser, er mobberne bare svage personligheder, der lider af usikkerhed om deres egen tro. Hvis dette ikke var tilfældet, ville de tydeligvis ikke være så let påvirket og i stand til at lufte deres frustrationer på hinanden. På grund af dette fortjener mobbere at blive ynkelige. Normalt bliver de dog hemmeligt foragtet af dem, der vidne til deres negative adfærd og handlinger. Mobbere vokser ofte op til at være usikre voksne. Nogle gange vender de sig til kriminalitet og stoffer for at hjælpe dem med at håndtere livet. De, der tilpasser sig, kan ende med at hade sig selv eller føle sig skyldige for den smerte, de har påført deres ofre. Selvfølgelig forstår jeg, at det at vokse op kan virke langt væk fra dig. Men tro mig, det vil komme meget hurtigere, end I nogensinde troede.
Dagene, ugerne og månederne glider forbi og går stadig hurtigere efterhånden, som vi bliver ældre. Indtil vi pludselig er der, ansvarlige voksne i den store hvide verden. Ofte med vores egen familie og hjem, og en del af en cirkel, der påvirker andre på en eller anden måde. Og hvis du var voksen, forælder med et barn på samme alder som dig nu, og offer for mobber, hvad vil du sige til dit barn? Hvordan vil du berolige din dejlige søn eller datter? Måske kan du genkende denne følelse i dit sind, og bare forestille dig selv i denne position. Du kan bede dit barn om at hæve sig over mobberne. Ikke lad deres ord eller adfærd komme til dig, og lad dem flyde over dit hoved. Eller du kan foreslå, at dit barn kæmpede tilbage på en eller anden måde. Ikke fysisk, men med bemærkninger, der satte mobberne ned og lod alle se dem for, hvad de er, hvis de selvfølgelig ikke allerede vidste det. Du ville sandsynligvis stille og roligt tale med lærerne i skolen og bede dem om at sortere mobning og tale med de involverede forældre. Eller du kan beslutte at ændre dit barns skole til en, der har 0 tolerance over for mobning. Selvom jeg ikke kan fortælle dig præcis, hvad dine forældre eller anden voksen ville gøre eller sige, kan jeg garantere, at de vil ikke have, at du skal holde det her for dig selv. Du må aldrig acceptere mobning som normal adfærd, fordi det ikke er acceptabelt. Ingen fortjener at blive mobbet, og du er ingen undtagelse. Du har lige så meget ret til en lykkelig tilværelse som alle andre. Du fortjener kærlighed og respekt, og fra nu af er respekt noget, du ikke kun fortjener, men forventer. Du behandler andre, som du selv forventer at blive behandlet. Vi er alle mennesker, der deler den samme planet og har ret til et lykkeligt og fredeligt liv. Du begynder at have ondt af mobberne, ser dem som uheldige ofre for deres egne omstændigheder, og du kan blive overrasket over at opdage, at du kan være venlig mod dem, som du er mod alle andre. Så venlig som du er mod dig selv. Du behandler dig selv med kærlighed, respekt og venlighed, og enhver dum mobbende adfærd kan bare flyde over dit hoved. Selvfølgelig, hvis mobningen faktisk er fysisk, skal mobberne rapporteres, og du tøver ikke med at gøre dette. Du kan beslutte at føre dagbog over, hvad der sker i dit liv. Det kan ofte hjælpe at skrive vores følelser ned, sort på hvidt. Og du behøver ikke læse, hvad du har skrevet, hvis du ikke vil. Du kan også gerne lave en liste over alle dine gode kvaliteter, og denne liste du kan læse og tilføje til, når du ønsker det.
Dit fokus er på at gøre dig selv til et godt menneske, en interessant person med masser af emner at tale om. Derfor koncentrerer du dig om dit skolearbejde, er opmærksom på læreren i stedet for mobberne, og forbereder din viden og færdigheder og færdiggør dine lektier til tiden. Du kan fokusere på fremtiden såvel som nutiden. Sæt opnåelige mål for dig selv og arbejde støt hen imod disse mål. Du ser dig selv som en, der sigter mod at lykkes. Du er et ungt menneske med potentiale til at klare dig godt, gøre noget værd for dit liv og bestige bjerge, som andre ikke kunne skalere. Måske kan du visualisere dig selv på et bjerg nu. Du står deroppe på toppen, har nået dine ambitioner og holder i dit hjerteviden og tilfredshed. Du er en god og værdifuld person, der er venlig mod andre og venlig mod sig selv. Måske ser du dig selv som voksen, eller det kan være dig om et år eller 2. Du står stolt med armene strakt ud og ser ned på verden nedenunder. Og som du står der, spekulerer jeg på, om du kan se disse mobbere, der sidder fast i en grøft i bunden af bjerget. Er det en grøft, eller er det en mose med synket sand? Mobberne ser ud til at skrumpe, og de råber om hjælp. Med gigantiske skridt går du ned ad bjerget med sonisk hastighed og tilbyder din hjælp til mobberne og trækker dem fri af deres fortvivlelseshul. Se mobberne dækket af mudder, og det er op til deres øjne, og de føler sig alle meget kede af deres dårlige opførsel nu. Du er en god, venlig og værdifuld person, der ikke bærer ondskab. Så du smiler bare og nikker, tilbyder dine ledsager et håndklæde til at rydde op og vende tilbage til toppen af dit bjerg. Du kan bruge din visualisering ofte, når du ønsker det. Alt du skal gøre er at tage et par dybe, behagelige vejrtrækninger og smile. Smilet alene kan frigive endorfiner i din hjerne. De feel-good hormoner, der straks mindsker uønskede følelser. Kombineret med den dybe vejrtrækning vil dette få dig til at føle dig rolig, afslappet og selvsikker. Du kan blive rolig, afslappet og selvsikker, fordi du er en god og værdifuld person. Du er en venlig person. Du er venlig mod andre. Du er venlig mod dig selv. Du elsker andre. Du elsker dig selv. Du respekterer andre mennesker, og de respekterer dig til gengæld. Efter denne hypnotiske session vil jeg gerne have, at du joder denne oplevelse på en eller anden måde. Jordforbindelse betyder i dette tilfælde at tage nogle handlinger, universet hvor små. Det kan være at tale med en voksen om den måde, du er blevet behandlet på
eller starte den journal. Eller det kan være at lave den liste over alle dine gode og positive egenskaber. Det betyder virkelig ikke noget, hvad du valgte på dette tidspunkt, fordi en handling vil påvirke en anden, og processen med at føle dig bedre vil allerede være begyndt. Og disse forslag er fast indlejret i dit underbevidste sind og vokser sig stærkere og stærkere dag for dag. De bliver stærkere dag for dag, stærkere for timen, stærkere for minuttet. Om et øjeblik vil jeg tælle tallene fra 1 til 5. Og ved optællingen af 5 vil du være lysvågen, fuldt opmærksom og opdateret og klar til at lade disse forslag arbejde for dig. 1, 2, 3, kommer langsomt tilbage. 4, øjenlågene begynder at flagre. Og 5, øjnene åbne, lysvågne. Sind og krop vender tilbage til normalitet.